Lykketoft sagde for lidt siden, at Venstres politiske ordfører, Peter Christensen, er som en flue i en flaske. Regeringens ministre flokkes om Vestjylland for tiden, så man skulle tro, at de var fluer om en hunds efterladenskaber. De turnerer nemlig rundt med budskaber om alle de gode ting, som regeringen har gjort for det såkaldte Udkantsdanmark og Vestjylland de seneste år. Men hvad er det reelt, regeringen og Dansk Folkeparti har gjort? De har ladet pengene fosse ud af Danmarks fælleskasse som skattelettelser til de rigeste. Borgerne i Struer og Lemvig er blandt dem, der har fået allermindst ud af skattelettelserne. Regeringen har forringet børnechecken. Det rammer de børnerige vestjyske familier særlig hårdt på pengepungen. Regeringen har liberaliseret lukkeloven, og i dag kæmper mange små erhvervsdrivende en hård kamp for at overleve. Og nu har man så lagt i ovnen til den næste store forringelse. Efterskolerne får kniven, og det er i øvrigt i Vestjylland, at efterskolerne er mest populære. Regeringen har skabt et Danmark i ubalance. Heldigvis har vi i Socialdemokratiet præsenteret en anden vej. Vi vil ikke straffe familier for at få børn, når samfundet har brug for flere børn. Vi vil have uddannelsestilbudene tættere på, og vi vil ikke spare på uddannelse, men give den bedste uddannelse til vores børn. Vi vil give de små og mellemstore virksomheder, som har lidt under krisen, bedre lånemuligheder. Det vil skabe vækst og flere gode jobs på de lokale virksomheder. Socialdemokratiets aktive hjælp til de geografiske yderområder står i skarp kontrast til regeringen. De foreslår blandt andet, at planloven skal ændres i nogle få kommuner, men det er begrænset, hvad man kan bruge det til, hvis man får en hjerneblødning, og der er 90 kilometer til det nærmeste sygehus. Hvis regeringen får magt, som de har agt, får vi slet ikke noget akutsygehus i Vestjylland, og det kan ikke være rigtigt, at der skal være steder i Danmark, hvor man er bange for at dø i ambulancen, bare fordi man bor i det forkerte postnummer. Når vi vinder regeringsmagten, overtager vi også ansvaret for landets sygehusstruktur. Jeg vil derfor opfordre til, at vi får set alle beslutninger om nye sygehuse og sygehusstrukturen efter i sømmene. Hvis vi skal have et Danmark i balance i handling, så kræver det en ny regering med Socialdemokratiet i spidsen. Tak for ordet.